Okay, vi vil i det her videobevis i sætning 1 forklare, hvorfor at a er differentiabel med, altså med den afledte funktion. F. Ja, f, og det er den, når at f er kontinuer, og det er den, når at den, altså som vi kan se her, den har sådan en ligegang, uden at der er nogen, hvordan vil du forklare det? Sådan, Altså der ikke er, den er lige, og der ikke er, der er ikke nogen afbræk i den. Ja. Men så også, at når den enten ligger på x eller er over x. Ja, altså den ligger på, på første aksen, eller er over første aksen, som vi ser i dette tilfælde. Dermed er der et areal under funktionen, indtil x-aksen, da vi ved, at et areal ikke kan være negativt. Ja, så det med andre ord, det Jeppe siger er, fortæller sætning 1, at a er stamfunktion til f. Og dermed er, fortæller arealfunktionen her a, at, hvilket areal der er under grafen f indtil første aksen, x-aksen. Og så fra det afgrænsede område a til x0. Yes. Ja, og Så det område, vi har her, det er delta A, og det finder vi ved at sige x0, og så til punktet x0 plus h, og det regner man ud ved at lave en trapez. Ja, altså, delta A er altså den her forskel mellem, mellem det hele det skraverede område, og så altså arealet af hele det skraverede område, og så det blåskraverede område. Og ja, som jeg vil sige, det er, hvordan man regner, integralregning, det er, arealet under funktionen, og det gør man ved trapez, trapetser, arealet af trapetser, som er givet her, at man først, har en højre sum, og så en venstre sum, og, og så finder man gennemsnittet af det. Og hvis man så gør intervallet, altså h her, uendelig lille, så bliver, trapezsummen eller højre sum og venstre sum, den bliver også lige med hinanden. Og dermed så, så bliver det lige med arealet under grafen. Dermed så det er ligesom vist her i stor skala, at vi har h, bredden af det her interval, eller bredden af den her trapez, og så har vi, her, højden, i venstre side, og højden i højre side, som så er plus h, der er lagt til. Yes, og det giver jo god mening, at det er højden af, altså længden eller bredden, kan man sige, det er jo, det er jo hvor meget der er lagt til på x-aksen, hvor at det, når man skal finde højden, så er det jo, sat ind i funktionen, og så funktionsværdien af x0 plus h. Og det, men det er udregningen af stamfunktionen eller arealfunktionen af, er ikke beskrevet som sådan helt i sætning 1. Det er mere bare, at man, hvordan, hvornår at arealfunktionen af er en stamfunktion til f, eller er arealfunktion til f. Yes. Tak for det, Heidi. Hej, hvor så god. Sådan der.